Det går så hurtigt, og der er nye præstationsmål, der er nye krav til at dokumentere og evaluere og, både de indsatser, der er, men også for det enkelte barn, kan du nu krydse nok af nok, tidligt nok, ikke? Altså på alle mulige parametre. Det kan jo godt virke forstyrrende i forhold til den ro og det nærvær, som er helt afgørende for en god menneskelig udvikling. Altså, det er klart, at pædagoger har i dag, mener jeg, en udfordring i at udtrykke sig om, hvad det er, de kan. Og udtrykke, at noget af det, de kan, virkelig er vanskeligt at gøre til sådan en key performance indicator, som det hedder, en KPI. Altså noget, der kan måles og evalueres og optimeres. Fordi den pædagogiske faglighed består jo i at være til stede i en relation med et andet menneske, være med til at skabe de betingelser for, at det andet menneske kan udvikle sig. Det kræver en sensitivitet og en dømmekraft, en menneskeklogskab. Og hvordan hulen måler man lige det? Jeg tror faktisk, at tiden er med pædagogerne, for jeg tror, at den, kan man sige, samfundsudvikling, hvor vi gik mere og mere i retning alene af det målbare, der skulle optimeres og effektiviseres, er ved at være slut. Fordi der er virkelig en bred erkendelse af, at vi kommer ikke længere ad den vej nu.